Hej. Okay. Ja. Jeg sidder så inde med Frederik og spiller computerspil. Her. Ja. Fortæl mit. Incest er godt. Det siger jeg far. Nej, incest er bedst. Nej. Jeg er godt. Nej. Jo. Jeg ved ikke. Har du prøvet det? Ja, selvfølgelig. Nej. Det er derfor, jeg siger, at incest er godt. Ligesom... Det skal være sådan noget zoom ind ud, mand. Ja. Ej, Mads, jeg har den. Det er ligesom den der Bring Back Superman musik. Bring back the Superman. Ja, man. Ej, vi ser her, at... Mads, flyt dig. 20%, Frederik er meget optaget her af sin computerspil. Vi har nu sat raten til at være 6-7%. Og hermed har vi en minusindtjening på 247 dollars. Sikke et overdrevet fedt spil. Ja, det synes jeg også. Ja. Det er ligesom, hvad hedder ja, det skal gå hurtigt, fordi vi har... det er ligesom... Jeg ved ikke hvad. Men det er ligesom noget. Disaster. Vi skal have... Anna, Monster. Monster, ja. Nej. Oh! Oh, yay, Neo. Vi optager til video. Vi har fået en visitor. Animation. Peace. Wow. Teka. Hilkariya ijumrat potokkayo. Er det den der monster? Ej. Nå. Potokkan så ringer. Ej, der er hun som ikke. Er der ikke? Må jeg prøve? Hilka og trykke. Nej. Nej. Hilka og trykke. Nej, så. Okay. Vi nærmer sig at bruge bygningshøster. Vi nærmer sig at bruge bygningshøster. Okay. Har vi en zoomer? Nej. Patrioternes spil. Hvad betyder LP frem og tilbage? Yes, nej, det kan jeg ikke. Er du tændt? Er vi tændte? Prøv lige at filme op med det spiller. Frederik! Spiller jeg tape? Ja. Man kan bare spole det over, kan man ikke? Jo. Ja, det gør vi bare. Men det er dårligt. Nå, jeg stopper. Nej, det er when you drop it, film jeg dreng. Di bawah, tamo.